Æret være deres minde. Ja, byd velkommen til Danmarks tidligere statsminister, Poul Nyrup Rasmussen. Poul Nyrup Rasmussen, du var jo statsminister den 11. september 2001, da New York og Washington blev angrebet. Tag os lige tilbage. Hvor var du? Jeg var på Marienborg. Jeg var, havde lige tændt for CNN, det gør jeg omkring den tid der, rutinemæssigt. Og så ryger det af det ene tårn, og jeg fik den tanke, det må være et mindre fly, eller hvad det nu kan være. Og så har jeg Puy Ling Lau, min sekretariatschef i røret, umiddelbart efter, som melder, at meget tyder på, at det er et terrorangreb, og så oplever jeg direkte det andet tårn blive ramt af et stort fly. Hvad var det for nogle tanker, der gik gennem hovedet på dig der? Da det bliver bekræftet, at det er en terrorhandling, er det første, man får, at det her er et angreb på Danmark. Hvor omfattende er det? Er det vores eksistens, der er under trussel nu? Og derfor er det næste, det er øjeblikkeligt en række beslutninger, jeg kan se, skal træffes. Så det første, det er, at jeg får fat i min chauffør, og inden for de næste halvanden time sætter jeg en række initiativer i gang. Først og fremmest, at regeringens sikkerhedsudvalg mødes sammen med chefen for Forsvaret og PET og Forsvarets Efterretningstjeneste til et møde inden for de første 45 minutter. Men hvad er det vigtigste, synes du, at sådan en statsminister skal gøre i sådan en situation? Hvad er det for nogle tanker, der går gennem hovedet på dig? Altså, ja, beskytte Danmark, men der er vel også et lidt større perspektiv i det? Ja, men der sker jo det, at for det første, så har du én opgave som statsminister i de sekunder. Det er at få overblik over situationen. At få klarhed over, i hvor høj grad dit eget land er truet, og hvor omfangsrig den trussel er. Og dernæst, hvilke beskyttelsesbeslutninger skal der træffes så hurtigt som overhovedet muligt, og så velfunderet samtidig som overhovedet muligt. Det vælter op i dig med følelser, også med angst, også med usikkerhed og dyb, dyb utryghed. Men du er nødt til at kunne kapsle det her inde og fokusere voldsomt. Ja, fordi noget af det, jeg var jo korrespondent i USA på det tidspunkt, og noget jeg kan huske meget tydeligt, det var jo, at man vidste jo ikke, hvor mange fly det var, om hvem det var, der stod bag. Og sådan nogle ting må jo også have spillet en rolle for dig og for jer. Kolossal rolle. De første 48 timer, jeg kan roligt sige, det blev ikke til meget søvn. Og skal vel heller ikke være det, fordi du er nødt til at bruge al din kraft til at få styr på det. Så de første 48 timer gik ud på for det første at få skabt en beslutningsstruktur, få skabt en organisation i regeringen, og alle de folk, som har medansvar for vores sikkerhed, at få gjort det effektivt og velkommunikerende fra top til bund og den modsatte retning. Og dernæst at få skabt en balance i forhold til befolkningen, som gjorde, at man fik fortalt, hvad der skete, men samtidig fik de gjort på en sådan måde, at det ikke gav anledning til panik. Og den balance er svær. Men jeg fandt hurtigt ud af, at hvis folk fik at vide stort set alt, 99% af det, vi vidste, der var visse kan du sige, sikkerhedsspørgsmål, vi ikke kunne fortælle om. Men hvis vi sagde fra start, nu må vi fortælle befolkningen alt om, hvad der sker fra time til time, så viste det sig jo hurtigt at være den rigtige formel. Jeg fik underretninger fra politiets efterretningstjeneste, fra forsvarets, fra de internationale efterretninger hver time i de første 48 timer. Mine damer og herrer, Poul Nyrup Rasmussen.